Men hvad er det for Bremsestøen? Hvad er det for et sted? Man kommer til et skilt, så et lille bitte beskedet skilt, og så sker der en masse ting. Ja, det er jo det, at man i gamle tider kaldte for en støl. Det vil sige, det var et sted, hvor bønderne tog deres kvæg op om sommeren og græssede, og så malkede de køerne herop og lavede ost og forskellige ting og sager ud af det. Og så har det så udviklet sig til lidt af et skisportsted, og det er der en familie, der ligesom har sørget for heroppe, og det er Hovi-familien. Og stamfaren ligesom til den familie, det er Steiner Hovi, som startede heroppe for mange år siden, jeg tror det var en gang i starten af 60'erne, med at sætte et skilt op i bakken, hvor der stod skiundervisning. Og så kom folk herop, og han lærte dem lidt om at stå på ski, og så var der nogle af dem, der frøs, og så tænkte han på, jamen det kunne jo godt være, at jeg skulle prøve at skaffe lidt godt tøj til dem. Og så fik han en agentur på noget skitøj, og så fik han en skibutik herop, og så udviklede det sig stille og roligt. Og han er en meget fornuftig mand, som ikke har brugt sine penge på store biler og lystjagter, men tværtimod investeret hver eneste krone, han ligesom har fået ind, på at udbygge hele stedet herop, som til den destination, det nu er i dag. Så han har tjent en krone, eller fået en krone ind, brugt 25 øre på sig selv og familien, og resten har han investeret? Ja, måske 10 øre på sig selv, og så resten på investeringen. Ej, jeg kender ikke forholdet. Nej. Men i hvert fald har han gjort utrolig meget for at gøre Beitostølen til et turiststed. Og han var også en af de første i Norge, der ligesom indså, at jamen, skiturisme alene gør det ikke. Så han begyndte at holde det her hotel, vi befinder os i nu, som hedder Beitostølen Højfjeldshotel. Det begyndte han at holde åbent hele året, og folk rystede på hovedet og sagde, jamen han er ikke rigtig klog. Men det viste sig at være den helt rigtige strategi. Og når det var en god strategi, så er det fordi, der er fire årstider her, og man kommer op og oplever noget på alle fire årstider. Ja, det er korrekt. De har jo et slogan herop, som de kalder for fire fængende årstider. Og der er virkelig så smukt herop på alle årstider, så det er fuldstændig korrekt. Og det har slået godt an, så de har kunder her hele året rundt, og ikke kun til skiturismer. Og så er det ikke bare familien Hovi, der gør en masse ting. Det gør hver enkelt popejer, restauratører, supermarked. Alle gør noget for at trække turisterne til. Man har simpelthen en snor, og man trækker i alle sammen. Ja, man trækker på samme hammel herop. Alle arbejder sammen for at skabe et suverænt godt sted i Norge. Og alle er meget service-minded, og vi har oplevet en helt fantastisk ånd heroppe, at når man kommer med et forslag, så går alle ind på det, og så trækker vi afsted alle sammen. Og når så først kunderne er kommet op, så kan vi godt begynde at konkurrere lidt om, hvor de skal gå hen og bruge pengene. Men det der vel er det karakteristiske for familien Hovi, det er, at det skal ikke bare være et skisportsted, det skal også være sådan andet, at du kan være i området og simpelthen hygge dig, uanset om du står på ski eller ej. Ja, det er det, og heldigvis har de nogle gode samarbejdspartnere. Der findes et firma heroppe, som har slået sig op på at lave andre aktiviteter end lige det at stå på ski, og det hedder Beito Aktiv. Og de arrangerer blandt andet hundesledekørsel, hvor man kan komme ud i terrænet med et hundespand foran, og det er vældig interessant. De arrangerer også rafting om sommeren på Sjoreelven, som ligger ganske få kilometer herfra, og så laver de noget om vinteren, som hedder snerafting, som jo er meget specielt, vil jeg så sige. Det er faktisk en gummibåd, som du bruger til rafting om sommeren, som er pakket inde på sendinger, og så suser du altså ned af fjellet med op omkring 100-110 km i timen med en styrmand bagved. Og de har også forskellige aktiviteter med snescooterkørsel, og de har om sommeren har de en højdebane, sådan en, hvor man går op i trætoppene fra top til top, hvor man er spændt fast med livrem og sæler, havde jeg sagt, men sådan en aktivitetsbane har de også op. De i det hele taget går ind for en masse aktive sportsgrene. Ja. Thor, der er masser af aktiviteter her, og vejret er jo virkelig med os. Det er dejligt nysende og passer koldt, og nu kommer jo solen frem, så det er jo perfekt for en dag ute. Hvordan foregår det, når der kommer en familie og aldrig har prøvet at stå på ski før og gerne vil lære det?
Da har vi to muligheter. Det ene er kurs. Kurset som går over flere dager. Eller man kan tilmelde sig på en privat time og få med sin egen instruktør for at få direkte vejledning. Kurset er nok det som er mest brugt. Det er også for at man kan blive kendt med andre som ønsker at lære at stå på ski og have det lidt socialt og show i sammen. Og hvad der foregår her med folk, de tager op og sidder på nogle steder her. Hvad sker der? Nej, nu er det Knerten som har et lite show her, så når det er vinterferie, så er det masse som sker hele tiden. Det er jo faste aktiviteter hver dag, så det er noget, som sker hele tiden. Hvad andre aktiviteter er der her? Nej, så vi har jo hundekjøring, altså med høsker, og vi har snow rafting, der vi kører ned en fjellside med en sån rafting, river raft. Og vi har jo sneskuterskjøring, og også for de minste. Så det er masse aktiviteter utenom det at stå på ski også. Og hvis nu man ikke har ski, og man tænker, at hvis det ikke er noget for os, så er der ingen grund til at bruge en masse penge på det. Hvad gør man så? Ja, det er jo netop det. Hvis man ikke har noe ønske om å gå på ski eller stå på ski, så kan man da delta på andre aktiviteter. Vi har masse naturopplevelser, og blant annet det her med snesko. Vi kan gå isfiske. Vi kan ha en sånn viltaften i tipi. Så det er noe å gjøre. Masse alternativer utenom akkurat det å stå på ski, og det tror jeg det er veldig viktig å ha gode alternativer til ikke bare skiløp. Og der er mulighed for, hvis det er, så kan man leje ski her, og så lige prøve at stå på ski først. Det er veldig, veldig grejt, at man leger for at prøve ud og se, om man liker det, og få testet lidt, inden man selv går og investerer i skiudstyr. Hvad kræves der egentlig for at komme ud og stå på ski? Nej, det kræves egentlig ingenting. Helt normal fysik. Det, ellers er det ikke noe spesielle krav. Det. Nu er norske skibakker, de er jo kendt for at være meget hyggelige og meget familievenlige. Det er jo det som er spesielt med Beitostølen, er jo at alt er veldig nært. Så alt er i gangavstand til bakkene. Og som du ser her, så er det jo veldig brede og flate og gode nybegynnerbakker. Så vi sier at det er Norges beste skiskolebakker for opplæring. Hvis nu der er nogen, der meget gerne vil ud og prøve sådan det helt vildt og voldsomt, hvor langt skal de så væk herfra, Beitostølen? Ja, da har vi en skibus, som går over til Raudalen, som ligger på andre siden her. Og der har du jo sorte og røde nedfarter. Og det er også gode muligheter for at køre utenom pisten, altså køre løsnekjøring. Så det er et godt alternativ for de, som da har stått noen år. Men det man kan gøre, det er, at man kan gå ind, og så kan man sige, vi er en familie, som gerne vil følge, og så vil vi gerne prøve at stå på ski for første gang. Ja, det er helt rigtigt. Man bare siger, om man er nybegynner, eller om man er på let øvet, hvilket niveau. Ja. Og så sætter vi også børnegrupper og voksengrupper hver for sig, sådan at børna, der er det baseret veldig på læring via lek og show, mens på voksne, så er det lidt anden metodik, vi bruger. Så det skal selvfølgelig også være sjov for de voksne. Da. Nu læser vi i danske aviser, at der sker mange skiulykker, ikke her i Beitostølen, men i alle andre lande i Norge. Hvad er det, man gør forkert, siden der sker ulykker? Nej, det er jo det er nok gjerne det, at de som starter på ski i dag, kanskje ikke er så godt trænet som tidligere. At de har været mindre fysisk aktive, og da er det ofte man får disse skiskadene. Og kanskje spesielt på steder hvor du har steile løyper som folk blir litt for overmodige på typisk andre og tredje dag, at de gir litt for mye gass, og så går det galt. Så hvis det har vært meget heftig dagen i forveien, så blir det enda heftigere neste dag? Ja, det er sånn det er. Men hvis man bærer seg fornuftig dag, og det gjelder i alle livets forhold, så er det sjovt. Det er veldig show, og det er også viktig at man kjører en skiskole, at man har med sin instruktør som veileder, for da slipper man ofte disse unødvendige skadene som det ofte skjer. Så god investering å bruke skiskole, i hvert fall noen enkelttimer.
Har du en god råd til nogle mennesker, der vil op og stå på ski, men at øve sig lidt med nogle øvelser hjemme, inden de tager herop? Ja, rett og slett ha litt mage- og ryggøvelser, og ikke minst det også rett og slett ut og trimme litt kondisjon. Det er ikke så mye som skal til. Hvis man går en 2-3 ganger i uken og tar noen rygg- og mageøvelser, så hjelper det veldig mye. For det man kan si, det er hvis vi er meget stive i lederne, det er, ikke? Så kan det hurtigt knække noget. Ja, det er jo gjerne det at man, hvis man faller, så har man ikke noe å ta imot med, så da er det fort man kan være uheldig og vri eller brekke et eller annet. Så litt sånn grunntrening innen man reiser, også det å kjøre en oppvarming innen man skal ut på ski, det er veldig bra. En stor porsjon sunt fornuft med, så går det godt. Det er helt riktig. Litt sunt bomivett, så går det her. Nikolaj, I er det vigtigste sted overhovedet, før gæsterne kommer her til Beistøstølen og skal holde ferie. Ja, det er klart, vi er et av de gode tilbyderne. Vi er flere gode her oppe, da. Men vi har flotte hytter, som passer godt for danske familier. Og de er i forskellige størrelser? Ja, vi har hytter fra 2-4 personer opp til en 25. Så det vil sige, at man kan komme med sine bedsteforældre, sine børnebørn og tipoldebørn og sine egne børn? Ja, og akkurat den kundegruppen har vi mange av. De kommer her et år og skal gjerne ha noe større neste år, og neste år skal de ha enda større. Det er jo positivt, når gæsterne, inden de tager afsted, så siger de, ej, vi vil lige sikre os det samme hus til næste år. Ja, det er veldig trofaste gæster, som vi har fra Danmark, og de trives godt her. Hvad er det for type hytter, I har? Du, vi har både altså vanlige tømmerhytter, små, med 2 soverom og 1 bad, og så har vi videre oppover med bastu, boblebad, 5-6 soverom, 7-8 bad, og stort kjøkken, og ja, mange gode fasiliteter. Ja. Er det vaskemaskinen og oppvaskemaskinen? Ja, i de fleste. Alle nesten har oppvaskemaskinen, og mange har også vaskemaskinen. Fordi om man skal være en uke i 14 dager, så trenger man det. Ja. Hvem er sengetøy? Ja, det er dyner og puter, og så kan man leie sengetøy av oss. Hvis man vil spare noen kroner, så kan du ta det med selv. Så man kan ta bussen fra Oslobåden og hertil, og behøver ikke slepe med en masse ting? Ja, det kan du. Ja. Vi ordner alt. Og man betaler for rengjøring når man reiser, så det skal man heller ikke spekulere på. Det kan du også bestille rengjøring av oss, eller du kan også gjøre det selv hvis du vil spare noen kroner. Ja. Er det fjernsyn i husen? Alle sammen har fjernsyn. Hva med sauna? En gang til. Sauna? Sauna, ja. Bastu, som vi kaller det da. Bastu? Ja. Det er mange hytter som har bastu også. Ikke alle, men de litt større hyttene, pluss en del av de nyeste har bastu. Hvordan foregår det, når der er nye danskere, der vil herop, fordi de har hørt om det? Det går mye via venner og bekjente. Ellers så bokes det ofte via internett. De ringer til oss, og vi prøver å veilede dem så godt vi kan. Og når vi først har fått de her en gang, så erfaringsmessig blir det mange faste kunder. Nu er der nogle danskere, som synes, det er meget svært at forstå svensk og norsk. Har I nogle danskere her, som kunne tale med dem, hvis det er, de har behov for det? Ja, klart. Vi har nogle gode her, som kan dansk veldig godt. Så man behøver ikke være bange for at ringe hertil? Nej, det går fint. Og jeg synes, det er ganske greit at forstå sig med dansker. Norsk og dansk er jo i familie språkmæssigt, så det går veldig bra. Hvad siger du? men er det ikke bare et spørgsmål, om vi lige skal vende øret til et andet sprog, ikke? Ja, det er lidt af en tilvænding. Vi forstår i hvert fald danskene godt. Når man kommer hertil, går man så i turistinformation, eller går man ind i døren lige til højre? Ja, man kan gøre begge deler. Ofte så er du inde om turistkontoret og skal have lidt brosjyrer, og så kommer de ind til os og vil spørge om nogle ting. Og hente nøgler. Og booke til næste år. Og, ja.